Om det var på papir Jo, eller vi ej. skrev jo på et, altså vi skrev. Nu har jeg den her på skærmen, og jeg har, hvad hedder det, ikke sat den deroppe endnu. Nå, det mener, den så, han skrev. Ja, den han skrev, ikke? Nå, ja. Han skrev en asynkron funktion. Meget cool. Og så tog vi lige et stykke papir og skilte den ad, ikke? Si. Så nu skal vi jo have skrevet den ind, som han har skrevet. Nu skal vi skrive det, han skriver på den skrive. Ja. Godt. Man kan ikke bruge det til nummer. Så holder vi en skærm. Stress mig. Mark, du må ikke bare være asker skærm. Er du ikke bange for, at den flækker, når du holder den store? Åh, oh, ja. Altså, jeg siger bare lige, at videoen kører, ikke? Ja. Fuck. Håber ikke, håber ikke, det kommer på YouTube Kids. Og jeg har sat, jeg har sat som standard, at videoen ikke er til børn. Nå, okay. Så, Ja, det er meget godt, når vi har mange tal. Godt. Vi laver en Det var der, det var vores 1-2-3-1 prøve. Den gemmer jeg lige og lukker. Sådan. Og det her jo går ud på nu, det er, at vi skal ud og have fat i nogle, vi skal ud på API'et, det der Pets API, og have fat i nogle rigtige dyr, ikke? Nogle rigtige. Det der API er faktisk, der hvor vi skal fetche fra, det er nogle dyr, man kan adoptere. Det er nogle dyr, der bor på internater, der ligger i det der API, ikke? Så man kan adoptere dem. Det er derfor, det hedder Adopt Me. Det er fordi, det er dyr, der bor på internater rundt omkring, som vi så kommer til at kunne bladre imellem, ikke? Og det vi jo skal, det er, at vi skal have, hvad hedder det, have ud og have. Lige nu har vi bare kigget på, hvad det er for nogle dyr, der måske er på internaterne, ikke? Nu skal vi ud og have fat i nogle faktiske dyr. Og det er ligesom det, der er i gang med at ske nu, ikke? Og det betyder, at vi skal have fat i noget mere. Vi skal have lavet et hook mere. Så vi laver en const. Og det er jo en sådan et state. En state ting, ikke? Så den tager imod et array. Og på det array, der deklarerer vi en variabel, som vi kalder for pets. Og så er der den der set pets. Var det ikke den hed? Pets og set pets. Vi har fetchet animals, ja. Men nu skal vi så fetche. Animals skulle vi kun bruge til at kigge på, hvad er der for nogle typer. Hvad er der for nogle typer? Så det var sådan en slags types, ikke? Ja. Og så skal man bagefter vælge en hund. Og så skal man vælge den der, hvad er det han selv kalder den der Bichon Frise eller Bichon Havanese eller hvad det nu hedder, den der hund man så kan vælge, ikke? Og nu skal vi så ud og sige, når vi har valgt en hund, og vi har valgt en havanese, så skal vi ud på API'et og kigge på, jamen, hvad er det så for, hvad er der, hvor mange er der af dem? Ikke? De bor ude på nogle internater. Og de kommer i vores pets, hvor jeg er. Ja, ja. Okay. Ingens katte hjem. Ingens katte hjem, ja. Og der er nok ikke så mange af de der havanese, men sikkert ikke. Og den her, er den stadig lidt magisk for nogen, eller hvad?
Så så hvad foregår der derinde? I Newsday. Ja. Der kigger vi jo på den, der er valgt, ikke? Ja. Og der er, nu er den jo, den er jo, ja, det er sagt, den var hardcoded, det er den jo så på en måde også, ikke? Jo. Han har valgt, at det skal være i Seattle Washington, ikke? Ja. Så. Men nu tænker jeg ikke så meget med, hvis vi bare kigger på use state. Ikke staten. Det er jo en, det er jo hvad, når der står sådan her. Så Tito, du vil gerne sige en hel masse. Ja, jeg har lige slettet det der. Det var Tom DeRay, ikke? Jo, nemlig det. Ja. Du definerer, at PET skulle være Tom DeRay. Jeg definerer, at PET skulle være Tom DeRay. Så inde i det her use state, der findes der en variabel. Og så findes der en funktion, som opdaterer den variabel. Ja. Ikke? Prøv lige at tage det der. Ja. Så her er der bare en variabel, som vi kan kalde, hvad vi end kunne finde på at kalde den. Og så er der en en updater funktion. Det er den her. Og så er der en initial value, hvis man kan sige det på den måde, ikke? Det var den, der var herop i den øverste. Er den Seattle, Washington? Okay. Og i den her breeds, der er det også et Tom DeRay. Mm. Så den her, der inde i den er der en variabel, og der er en updater-funktion. Skulle vi lige prøve bare for sjov. Nu har vi jo det der andet dokument. Jeg lover ikke, at det en til en ser sådan ud. Det andet dokument. Ja, nu tænker jeg bare, fordi vi lige havde lavet vores eget. Så kunne vi jo lige så godt lige prøve lige at skrive den der. Hvor fanden gjorde vi af det? Der sink and wait. Kan jeg godt bare lave et eksempel herinde, selvom det ikke helt er sink and wait. Så laver vi bare lige et nyt, og det kalder vi så bare lige for en state dims.js, ikke? Så der er en function, der hedder useState, som tager initial state som parameter, ikke? Det er det, vi gør, når vi kalder den der useState, så sender vi det, der skal være med ind, som den oprindelige, eller den begynder værdien, den sender vi med ind som argument eller parameter, ikke? Det vil sige, herinde, der har vi en, der har vi nok en let, og hvad kan vi så kalde det for, internal state, være lige med initial state, ikke? Giver det mening? Så vi laver et state, der ligger internt i den her funktion. Det er en variabel, der ligger herinde, der kun findes imellem de her krølleparenteser. Ja. Der. Og udover det, så er der også en funktion, som måske hedder update state. Og den tager også imod en den tager imod et updated state. Okay? Det er det, vi sender med, når vi herovre fra kalder. Hvor gør vi det henne? Det gør vi et eller andet sted nede. Men når vi for eksempel kalder setBreeds og sender et eller andet med ind i, så kalder det faktisk vores update-funktion, ikke? StateDips.
Så ind i den her. Det er en ny. Hvor internal state. Det kan man ikke gøre sådan her. Så er man nødt til at lave den der om til en var. Jo, det kan man nok godt. Men nu laver vi den om til en var lige nu. Er lige med updated state, ikke? Og så returner den faktisk et array. Return, og så laver den et array. Og så siger vi, at vi gerne vil returne internal state og vores update state, ikke? Det er meget for simpelt. Jeg ved ikke, hvis vi går ind og kigger på React-koden, så ser det nok ikke helt sådan her ud. Men det er nogenlunde. Giver det mening? Nej? Ja. Den her, det er vores use state funktion, ikke? Når vi kalder den første gang, så kan vi sende noget med ind. Det er vores første ting. Så den værdi, der er inde i det her internal state, den sætter vi til det der, ikke? Når vi sender det med ind. Nu står jeg igen og peger herop, og så kan man ikke se det på videoen. Så hernede, når vi kalder den her useState funktion, ikke? Så kunne vi... Ah, det er jo ikke sådan helt, man skal gøre. Vi skal jo, det vi gør, det er, at vi laver en const derovre, ikke? Og så tager vi imod alt det, som den returner, ikke? Alt det her. Det tager vi imod. I et array også, ikke? Fordi vi destrukturerer os. Vi destrukturerer det, når vi tager imod det. Og her, der må vi jo, når vi tager imod det, så må vi jo kalde det lige, hvad vi kunne tænke os. Ikke? Og det er lige med vores useState funktion, ikke? Og så det, vi godt kunne tænke os, der skal være inde i FNYF. FNYF er jo internal state, ikke? Det er jo det her. Og vores internal state, det bliver sat af det initial state, som vi sender med ind i funktionen, ikke? Så der bliver de to til det samme. Vi sender den her med ind. Er det nemmere, hvis den her den hedder hest? Så ikke vi, der er mange states. Helt sikkert. Hest. Og herover har vi tomat. Og hvad har vi så mere hernede? Her har vi igen tomat, ikke? Og så skal vi have... Så kan vi kalde den her for første værdi. Første værdi, så kan vi kalde den her op for nye værdi, ikke? Så kalder vi den her for opdater, ikke? Og så skal vi sige, at vi skal returnere tomat og opdater, ikke? Så det her tomat, det er bare noget, vi har fundet på, som den hedder herinde i, ikke? Det er tomat, vi har lige noget nye værdi. Jo, selvfølgelig. Men, jeg vil sige, at første værdi er lige med nye værdi. Det er det samme.
Hvad siger du? This is still for commercial and value value. Can you see first value and new value? Nej, første værdi, det er den, vi sender med ind. Og den lægger vi ned i tomatvariablen. Ikke? Det er bare en variabel, vi har, som kun findes herinde. Imellem de her krølleparenteser. Tomat findes kun her. Ikke? Hvorfor findes den kun her? Fordi den har funktionsskåb. Den her funktion sørger for, at der bliver sat en væg op her, og der bliver sat en væg op her. Så den findes kun herinde, og vi har kun adgang til den herinde. Den her, det er den, vi sender med ind. Så den er sådan set ikke, jo vi kan referere til den herinde, men den er ikke noget selvstændigt herinde. Den kan vi kun referere til. Så vi kan ikke sætte den til at være lige med noget andet på et tidspunkt. Hvorfor er de to ikke ens? Fordi opdater er en funktion. Det er en ny funktion, der ligger inde i. Der returnerer jeg faktisk bare hele funktionen. Så den ligger bare klar og venter på at blive kaldt. Ikke? Først når jeg, så kan jeg sige, at når jeg, hvis nu vi siger, at vi kalder den der for farve, og så vi kalder den her for sæt farve, ikke? Så først når jeg bruger den her, så vil jeg jo sende ind, at den skulle være rød, den der tomat, ikke? Ej, det kunne være, at jeg ville, den skulle nok være grøn, ikke? Fordi den var ikke moden endnu. Og så senere, når den modnede, så vil jeg jo kalde min sæt farve og sende den ind med rød, ikke? Så nu refererer jeg til den her, som går ind i den her. Og så kalder jeg den der opdaterfunktion, ikke? Fordi vi har den her variabel, der kun, der sker mange andre ting også, og man kan ikke bare gøre, altså det her vil ikke virke, hvis vi kørte det. Det er bare sådan, altså det er sådan nogenlunde det, der sker. Så vi, altså det der måske bare er, altså det her er en intern variabel, ikke? Og det er den, vi, det er den, vi sender med ud her, ikke? Og så kan man sige, der er noget herinde. Det er noget andet kode, der ligger skrevet ind i React, som holder styr på, at den findes og at den er der. Men altså det her, det er stort set det, der sker. Vi tager imod en værdi og lægger den ned i en variabel. Og så har vi den her opdaterfunktion, der gør, at vi kan overskrive den her variabel med en ny værdi, ikke? Jo. Sådan så når vi kalder den her, det her det er jo et andet navn til vores opdaterfunktion, ikke? Det er jo den samme, det er jo det andet parameter i array. Så når vi kalder den her, så går den her ind, og så siger den, nå, men på grund af det sammenhørsforhold, der er mellem de to, så kan den godt finde ud af, men så skal vi lige her først, og så skal jeg finde den der funktion, der som det der argument står i stedet for, det er jo den her opdater. Så skal jeg sende rød med ind her. Og så skal jeg sige, at rød skal så stå i stedet for grøn, som står i den her. Ikke? Og så sender vi begge to tilbage i den her også.
Det vil sige, så nu er farve faktisk blevet grøn. Eller rød, undskyld. Første gang vi kalder U-state, der har vi grøn her, ikke? Det vil sige, så kommer der til at stå grøn her. Hvor bruger vi grøn fra? Grøn har vi hernede fra. Grøn kommer op i stedet for den her, ikke? Så nu kommer der en string, hvor der står grøn i stedet for første værdi, ikke? Fordi det, når vi kalder funktionen hernede, så kommer den til at erstatte den her, ikke? Så inde i funktionen, der bruger vi så den her første værdi her. Så kommer den til at stå grøn der. Så kommer den til at stå grøn der. Det lægger vi ned i den her interne variabel. Ikke? Jo. Så nu ligger string grøn ned i interne variabel, ikke? Ja. Godt. Så returner vi interne variabel. Det vil sige, at jeg kan til enhver tid tage fat i det her farve. Og så får jeg grøn. Ikke? Fordi her har vi bare... Jeg har taget den her... Nu kalder jeg den så bare noget andet hernede. Det er jo stadigvæk den interne variabel, den her, ikke? Ja, det siger du. Det er jo ligesom herude, når vi kalder useState. Så behøver jeg jo heller ikke at skrive første værdi her. Nej, der er du nødt til at give den en eller anden værdi. Jeps. Så når jeg sender den tilbage, så må jeg også godt tage imod den som noget andet. Her sender jeg den tilbage, den interne variabel. Der kaster jeg den inde fra funktionen. Og så står jeg her uden fra funktionen og griber. Og så kan jeg gribe den enten som intern variabel, eller jeg kan gribe den som farve. Fordi nu bruger vi lige den her til farve. Ikke? Jo, okay. Så ligesom den her første værdi gerne må være grøn, når vi sender den derop, så når vi sender den tilbage, så må den også godt skifte navn undervejs. Mm. Det vigtigste er bare, at den der refererer til den der, og den der refererer til den der. Så de skal stå i den rækkefølge. Først kommer der en reference til selve variablen, og så bagefter kommer der en reference til den funktion, som opdaterer variablen, ikke? Ja. Vores useState, der skal jo komme, kan vi også sende roll med? Forstår du? At farve skal være grøn, og setfarve skal være grøn. Jo, men nu når vi siger hernede, når nu vi bruger det der farve, så kunne der være en variabel her udenfor, hvor vi sagde let color, være lige med farve, ikke? Eller vi kunne have et eller andet element, som vi tog fat i dommen, så vi havde noget et eller andet document.querySelector. Hvad kunne vi have der? Der havde vi en parentes, og så havde vi måske en eller anden div. Hvor vi så sagde, at der var noget style, og der var noget background color for eksempel, ikke? Er lige med farve, ikke? Så nu har vi sendt grøn ind i den her, og vi har taget imod den som farve. Det vil sige, nu står der grøn inde i den her farve. Ja. Og så kan vi tage fat i en div, der ligger ude i dommen. Ja. Og så kan vi give den baggrundsfarve. Så langt, så godt. Jeps. Jeg er stadig ikke helt med. Fordi oppe i den interne funktion, der hedder opdatering, ja, der har vi jo en ny værdi. Ikke? En ny værdi, ja. Hvor kommer den fra? Den opfinder vi lige her. Det er lige nummer 12, vil det være tomme. Vi har ikke nogen nye værdi.
Nej, der har vi bare en reference. Ja. Men det er ikke en reference til ny værdi. Nej, det er en reference til opdater. Til den funktion. Nu har vi bare omdøbt opdaterfunktionen til sæt farve. Og så ligger den klar til at blive eksekveret. På 30 måneder. Når vi nu er det bare en, nu har vi bare omdøbt den til sæt farve, og så ligger den bare inde i hvad kan man sige, den der call stack eller inde i JavaScript engine og ligger klar til, så når jeg om lidt laver en skriver sæt farve parentes, så kan vi eksekvere. Ikke? Enig om at den variabel du har oppe i linje 2, det er den samme variabel som du har i linje 5, men i linje 5 sætter du den til noget nyt. Ja. Så først er den grøn, og så først i det øjeblik, at denne her funktion bliver eksekveret, så kan jeg lave den rød. Og lige nummer 17 bliver den rød. Nej, den bliver ikke rød i linje 17. Der eksekverer jeg sæt farve, som eksekverer opdater, som sætter den nye værdi rød ind. Det vil sige, at den nye værdi rød erstatter den gamle intern variabel værdi grøn. Og så bliver det hele molevitten returneret, så jo, den bliver faktisk rød. Ja, den bliver rød, men den bliver ikke rød i linje 17. Jo. Jo, det er jo der, vi kalder funktionen, ikke? Jo, jo, men da... Men det er sådan ret forsimplet, det der sker i den der use state. Det må være dejligt, fordi at, jeg synes... Jeg forstår godt, hvad det er, der sker, nu da det bliver forklaret flere gange, men der foregår også en hel masse andre ting. Ja, det kan det godt være, men ja. Det virker lidt omstændigt, ikke? Jo. Jeg mener bare, hvorfor vil jeg for eksempel bruge det samme variabelnavn til to forskellige ting? Det gør jeg jo. Jamen, det er fordi, at vi holder øje med noget state. Og det her, det kunne lige så godt være, altså det her er jo faktisk aktuelt state. Det er måske en mere, Så vi starter med at initialisere det aktuelle state til at være grøn, ikke? Og så skal vi have en mulighed for at ændre på det. Det er med på. Og til det, der laver vi den her opdaterfunktion. Ja. Som vi kan kalde, fordi vi sender den med tilbage. Med en reference til funktionen her. Det er en reference. Den eksekverer ikke, fordi der er ikke nogen parenteser. Nej. Så vi har den bare liggende klar. Her tager vi imod de to. Så nu bliver aktuelt state til farve. Og opdaterer bliver til sæt farve. Og den der sæt farve, det er så sådan en, der bare ligger klar. Så i det øjeblik, at vi kalder den med en parentes bagefter, så kan den køre. Ikke? Jo. Ja, hvor er det? Har det altid været en sæt? Der kan ikke være en grøn eller der er et state, altså der er altid et aktuelt state. Enten er det grøn, eller også er det rød. Så kan den være mellemmoden, så er den grøn-rød, rød-grøn. Men det vil vi jo så skulle... altså det vil jo være en mellemregning, som vi skulle sætte ind først. Og så vil vi senere kunne opdatere. Men altså, hvis på linje 12, kan vi ikke se, hvis det grøn kommer, der, vi kan kun sende én ting med ind. Ja, okay. Ikke? Og det sætter vi så til det aktuelle state, som vi her tager imod som det der farve. Mm. Og så har vi mulighed for at opdatere det. Så det gør vi der. Og så kalder vi det bare for sæt farve, sådan så vi lige har... Og så her med, at det her jo er en funktion, som vi bare kalder, så kan vi jo bruge det igen og igen og igen og igen i alle mulige sammenhænge. Vi gør det med alt muligt med det. Så
Det er lidt ligesom, når vi laver et komponent, så har vi bare det her stempel, som vi kan bruge igen og igen, ikke? Og det er super, super forsimplet det her, og der foregår alt muligt andet også. Ja, det er også meget. Men det, er, det her er bare, hvor vi lige prøver at sige helt noget, så er det nogenlunde sådan her. Gav det lidt mere mening så? Ja. Ja, ja, du er ikke helt overbevist. Nej, men jeg er ikke så meget for, at jeg synes, det virker besværligt. Men det er klart, at hvis det bliver meget mere komplekst end det der, så er det jo nok nødt til at være besværligt, ikke? Det, ja, jo. Altså fordi, som du siger, hvis der sker en hel masse andre ting også, så altså, ja. Det her er bare kogt helt ned til formen. Ja, det er godt klar over. Man kan ikke skrive det sådan her, for så virker det ikke. Nej. Men så bliver det også mere kompliceret, når du putter noget ovenpå. Jo, jo. Så kan det så bare være, at det virker. Ja, nu er det bare for at prøve at skrælle alle de der lag væk og bare lige se, hvad er det, der er. Hvad er det, der helt basically er det? Og jeg ved sgu egentlig ikke. Jeg vil jo ikke prøve at køre det. Så, det vil sige, bare skriver det der. Så har man i hvert fald, hvad kan man sige, altså som sagt, jeg ved ikke om det her, det virker, men det er... Lad os prøve at se, hvad kalder vi den for? State dims. Og vi har en control log, kan man sige, ikke? Og vi har vores Open with Live server der. Og en godt. Den siger grøn. Så den virker ikke, vel? Men altså. Der skal mere til end det. Grøn. Og hvad er det, vi har skrevet? Det du har skrevet farve. Sæt farve. Grøn rød. Nå, måske skal den her, hvis den skal noget, så skal den jo også return det. Ellers så er den stadig grøn. Så som jeg siger, det virker ikke, men det er fordi, der er noget med, når de her værdier, de bliver... Ja, den ene skulle den jo være, når jeg kalder den der sætfarve, så skal den jo være grøn-rød her, ikke? Ja. Men du kan få lov på farven. Jo, men så burde jeg jo have opdateret den, hvis det virkede, ikke? Fordi jeg kalder den her updater-funktion, ikke? Men det virker ikke, men det er sådan, det er nogenlunde det, der foregår. Ja. Og nu fik vi så forvirret begreberne totalt ved, at det så ikke virkede. Ja, eller hvad? Det virkede ikke i forvejen inden i mit hoved. Nej, okay. Men det, der er det første samme. Altså, jo, men der er en hel masse kode rundt om, som gør, at alting spiller. Men det er det der med, at vi har en variabel, og vi har en funktion, som kan opdatere den variabel. Og det er det, der sådan er inde i den der useState, ikke? Jo. Så kan vi have den der variabel, og den kan være sat til, hvad vi nu sætter den til. Og så har vi en funktion, som er det her andet parameter, der, eller hernede. Og den funktion kan vi eksekvere til hver en tid, og så overskrive det, der er herovre i den her, ikke? Ja. Og så bliver den så til det nye. Det forstår jeg også. Ikke? Yep. Og så er det den, vi spiller efter. Og så er det den her, vi spiller efter. Ja. Indtil vi kalder den her igen, der skriver over den der, ja. Og så er det... Ja. Ja. Så langt, så godt. Yep. Det er det, der foregår under the hood. Så vil jeg så prøve at krydre det lidt med et kodeeksempel. Det ved jeg ikke, om det forvirrer begreberne mere end det... Ikke for mig. Det vil hverken være eller bedre. Nej, okay. Så det var useState. Og så hopper vi lige over den anden igen. Her oppe i window til vores search params. Så vi laver et
et use state her, hvor vi har et topped array, som vi sender ind i pets. Men det er præcis det samme, vi har gjort op i linje 7, da vi fiskede efter, hvad det var for en breed. Fuldstændig. Ja. Ja. Ja, godt. Det har vi haft i plusfokken. Så her kalder vi det bare for pets, yep. Og her kalder vi det for breed, ja. Ikke? Og så også i location, ikke? Jo, bortset fra den her. Den er så en hardcoded string, men det er jo stadig bare en variable. Ja, ja. Ikke? Og nu kommer pets til at indeholde et tomt array. For det bliver lagt ned i den der, ikke? Og så får vi muligheden for senere at kalde den her setPets opdater funktion, hvor vi så smider et faktisk array ind i den, og så bliver det pets til det array, som vi smider derind, ikke? Og det betyder så, at vi nu skal have skrevet en funktion her, ikke? Og det var det, han så brugte alt det der async await værk. Så nu skal vi have lavet en asynkron funktion. Async. Det gør vi i stedet for at lave en almindelig funktion, og så skal skrive .then, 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 .then bagefter. Det er det samme. But same but different, ikke? Ja. Så her kan vi godt... Ja, der var ingen forskel på det, konstateret lige før forrest, ikke? Jo, så hvis vi laver en function, der hedder request pets, er det ikke nogenlunde sådan der, man staver til det? Og hvad skulle vi have på den? Der skulle vi ikke have noget. Så kommer den til at gøre et eller andet, men fordi herinde ligger der et fetch, og et fetch er et promise. Så når vi arbejder med de der promises, så er det, at vi skal skrive .then, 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 når vi arbejder videre med dem, ikke? Når vi så bruger den her, så siger vi til den, nu skal jeg fjerne alt det der .then-værk ud af det. Jeg er ikke interesseret i at kunne gøre noget med det bagefter, andet end bare få den rå værdi. Så i stedet, tag det der .then-lort væk, ikke? Hvis man kan sige, må man godt sige det sådan? Så vi træder dans. Ja. Så vi så laver den til som her. Jo. Men det vil sige, at nu i stedet for før, hvor vi gjorde et eller andet, hvad skulle vi gøre her? Der skulle vi sige noget med pet.animals et eller andet, ikke? Så skulle vi sige pet.animals, og så skulle vi vente på, at det svarede på et eller andet, ikke? Og så skulle vi bagefter skrive .then. Og så gør jeg noget, og .then, og så gør jeg noget, ikke? Så siger vi, det gider vi ikke. Men ikke med det. Her .then, der tog vi så imod et result. Det gør vi .then, ikke? Mm. Nu siger vi, det er fint. Det er resultat. Det tager vi bare lige imod heroppe. Lad result være lige med. Men så vent lige på, at fetch får gjort sin ting. Og så læg det svar, der kommer tilbage, ned i ned i variablen, ikke? Ligesom hvis hvad? Lidt ligesom hvis jeg bare, hvad kunne man sige, hvis jeg stod heroppe og bare sagde, og så ved vi jo godt, at det er sådan, og så går vi bare videre til det næste, og så ved vi jo godt, at det er sådan, og så går vi bare videre til det næste, og så ved vi jo godt, at det er sådan, og så går vi bare videre til det næste. Nogle gange har vi lige brug for, at jeg lige kaster bolden ud i rummet, og så er der lige tid til, at man reflekterer, og så kommer den bold forhåbentlig tilbage, og så når den bold er kommet tilbage, så kan vi gå videre til det næste, ikke?
nu kaldte han den ikke for result, han kaldte den for... Først, for det første var det en konst. Nej. Nu ved han så, at inde i det her resultat, der kommer tilbage, der ligger der noget, der hedder result.animals, som er et objekt. Og i stedet for at skulle gøre det bagefter, så siger han, fint, jeg ved godt, det er der. Så jeg behøver ikke bagefter hernede at skrive let animals være lig med result.animals, og så gøre noget med dem bagefter igen. Så derfor siger han bare lige, jamen, det objekt, der kommer der, det kan jeg bare lige tage animals direkte ud af. Der ligger også result. Der står sikkert, hvad for et internat det her dyr det er på, og der står garanteret alt muligt i det her results array, ikke? Men vi har kun lige brug for at få at vide, hvad det er for nogle dyr. Lige til nu, ikke? Så i stedet for at skulle gøre det her, og ligesom skille det ad bagefter, så kan man godt få lov til bare at sige, jamen, det der, når man sætter sådan en der ind i, så er det det samme som at gøre det her, ikke? Ja, og en linje kode, og så kan man så diskutere, om det der er mere læsbart end det andet. Mm. Det er det, når man har vendt sig til at læse det her, men... Det er i hvert fald mere end ligne, ikke, kan man sige. Jo. Der er ikke meget overflødigt på det. Det er der ikke. Mm. Og hvad kan han så mere? Så siger han jo så, await pet animals. Og så gør han jo faktisk det, at han siger, inde i det animals, som så kommer tilbage, som også er et objekt, der står der også 1000 milliarder oplysninger om dyret. Jeg er interesseret i tre, så kan jeg ikke bare lige nøjes med at få de tre. Og det jeg er interesseret i, det er at få at vide, hvor bor den, hvad for en slags er den, og så hardcoder vi lige ind, at det skal være et dyr, ikke? Vi er ikke interesseret i oplysninger om personalet i den der, på det internat. Det henter vi en anden gang, ikke? Lige nu handler det kun om dyrene, ikke? Så vi vil gerne have, det data vi gerne vil have fra det der objekt, der kommer tilbage, det er, hvor bor den? Hvad er den for en? Og så er den er en type animal, ikke? Der er noget, jeg forstår. Der er igen noget, jeg forstår. Jeg troede, vi havde allerede... Hvorfor har vi brug for den breed? Det burde vi jo have i forvejen. Eller hvad er det? Det er din mors kat. Ja, men vi har jo allerede... Vi er vel inde på... Jeg gælder på, at han måske er stærkere. Det er jo med breeds senere. Nu fordi vi henter det på. Det var selvfølgelig meget, det kunne være vores. Ja. Okay. Ja. Det kan jeg selvfølgelig også se. Men der er jo lige bare på, at ja. Så det her, det er jo et fetch. Ude på det der pet. Hvor vi henter nogle dyr. Og vi har et en location og et breed. Og vi sikrer os, at... Ja. Favorite food, ja. Godt. Så selvom vi har et pindsvin, der er fuldstændig tosset med katpiller, ja, så er vi sådan set lige glade med det lige nu, så længe vi ved, at det er et pindsvin, ikke? Og det er det. Ja, det er det nemlig. Gjorde han mere? Gjorde lidt til, ikke? Så var der det der unsubmit. Unsubmit.
Der var en set pets med pipes, det er rigtigt. Det var dernede. Og det er fordi, når vi nu har hentet dem der, ikke? Så har vi jo taget imod de der dyr, der kom tilbage fra det her fedt, der ligger herinde. Og er helt magisk. Så vil vi gerne gøre noget med dem, ikke? Og vi har jo vores state variable heroppe, der venter på at komme afsted, ikke? Så den kalder vi her setPets. Og nu i stedet for at have et tomt array, så har vi forhåbentlig, når nu vi har fetchet her, et array, som indeholder nogle dyr, ikke? Faktisk et array af objekter, der indeholder en location, et breed og en... Så nu skal vi have fat i de her animals her, ikke? Og så er det sådan, at jeg siger, hvis nu der er der kommer nul og niks tilbage, så er vi mere på den, end vi er mere på den, ikke? Så skal vi bare lige være sikre på, at det så bliver ved med at være tomt array, der er inde i den der. Så kan vi skrive eller. Nej, vi kan ikke skrive eller. Eller et tomt array, ikke? Eller indeholder to. Eller, og det er sådan, jeg selv husker det. Og det vil sige, at det skal være to pipes, ikke? Fordi eller indeholder to eller. Ja, det er jo selvfølgelig en måde at huske på, det kan man sige. Jeps. Og den anden, det er og, fordi det skal være både den og den. Alt i, option i hedder det også, når man har en lidt nyere, men de holdt op med at skrive alt på den der tast, og I har ikke sådan nogle nye, nej, så det har jeg heller ikke, så men jeg tror nok, de holdt op med at skrive alt på den, så er der bare sådan en, ligesom på en, ja, I kender den godt. Sådan en Det er da også den, der er på jeres alt, er det ikke? Option? Nej, der står bare alt. Der står alt. Nej, nogen har Mac. Hvad er Mac? Hvad siger du, Zebra? Ja, det er Zebra. Det er en streg hen, og så er det sådan en skråstreg ned, og sådan en der. Og så er der en... Så det er sådan et skiftespor, ikke? Man vælger det alternative spor, ikke? Nej. Nå. Jeg har også fået, du har alt og alt GR. Nej, det er kun alt GR, det er kun sådan noget, sådan nogle, de der. Nej. Ja. De der. Det er Windows 10. De der. Det er sådan noget rigtig computer. Og jeg har lyst til at skåle den her kode, jeg kan ikke. Jeg gør det hver gang, og jeg kan ikke. Nå, så må vi dernede og sige, hvad er det så han gør? Så laver han en onSubmit. Og en... Jeps. Jeg skal lige bladre, så vi lige havner det rigtige sted, ikke? For jeg kan altså ikke huske det i hovedet, hvad han gjorde. Han lavede den der prevent default, og så lavede han én ting til, ikke? Så kalder han bare den der request pets. Okay. Godt. Så godt. Lad os prøve at finde den. Er det herovre? Or you can type it out. Oh. Or you can type it out. Det gider vi ikke. Gå nu bare tilbage.
Det handler om noget helt andet, det der. This is my fault. Jeg må hellere lade være med. This is my fault. Ja, det er 22 gange, så det er blevet varmt. Fedt. Det vil godt kælde. Der. Der var den. Så nede på vores forum, den finder vi lige hernede. Så skal vi have en on submit. Hvad er nu? Den har vi ikke brugt før. What? Vi har haft en on change og en on blur. Så nu kommer der lige pludselig on submit. Den kender vi godt. Men den giver jo sig selv. Hvad betyder det? Den giver sig selv lidt, når man skriver det. Det er da ikke så svært klar. Okay, så hvis vi skulle have skrevet det. Hvis vi skulle have skrevet det selv over i, altså i forrige uge, hvad ville vi så have skrevet? Men jeg gætter, den fortæller lidt, hvad den gør, mener jeg, bare noget skriver. Jo, jo. Altså. Men hvis vi skulle have skrevet det selv, hvad ville vi så have skrevet? Så ville vi have taget fat i den her form. Og så ville vi have lavet en ad-eventlistener. Og lyttet efter et submit, ikke? Så, men nu gør vi bare sådan her, on submit. Der er nogle ting, noget mere automatiseret. Vi kan også faktisk gøre det her i almindelig. Man kan også gøre det her i almindelig HTML, ikke? Der har vi bare arbejdet med en strategi om, at vi skulle holde HTML for sig selv, og JavaScript for sig selv, ikke? Jeg synes, det er fedt, at man kan... Så nu gør jeg det på et klik, ikke? Det er jo det samme, det er bare det andet. Ja, jeps. Så det er en eventlæsner på et klik, ikke? Så hun siger, det ikke må. Hvem siger det? Det måtte du heller ikke. Det gør jeg alligevel. Nu må du godt igen. Ja, nu må jeg gerne. Oh, yes. Yeah. You have been set free. Så jeg er bange for ham. Og nu begynder det så at blive, nu er vi inde i det her JSX, som egentlig er noget HTML, men vi har brug for at skrive noget JavaScript. Så nu skal vi ind i JavaScript, og hvordan kommer vi ind i JavaScript? Charles. Curly brackets. Curly brackets. Nej. Så nu skal vi bruge set. Curly brackets, curly braces, curly parentes, krøllerne, tuborklamme, ja. Og så er der også... Nej, ikke her. Ikke endnu. Ikke endnu. Jo, men ikke endnu. Så nu skal du lige trække noget? Ja. Altså, jeg har lige taget noget. Så skal du bare vente. Så gør igen. Indtil det kommer fra. Fordi det der sker, når vi laver en eventlistener, og vi lytter efter et event, så kommer der først det event, vi lytter efter, og så kommer der bagefter hvad? Som er en callback-funktion, ikke? Så når vi nu gør det her inline, så kan vi faktisk bare skrive callback-funktionen lige her, ikke? Så hvis ikke vi kan skrive function. Og den function, den har et event, ikke? Og han skriver det så i en... Nu gør vi det sådan her, ikke? Jo, det er det samme. Og inde i den funktion, der skal vi jo så have et event.preventDefault. Det er jo en metode, så den skal lige have sådan en her bagefter. Hvor mange har nogensinde gjort sådan her og tænkt, hvorfor virker det lort ikke? Ingen problemer med parenteser, så det er... Der er stadig gode at glemme punktummer. Hvad er punktummer? Jeg må ikke godt spørge noget. Ja. Så vi er ved det der med, om det skal være i, eller det skal være event. I må kalde det, ikke? Jo. Ja. Det er godt. Jamen det er bare fordi, at det, jeg slår dem altid event, fordi så kan jeg måske sådan lidt bedre... Jamen forstå, hvad det er, så 10 sekunder efter, kan jeg huske, hvad... Altså det vi bare skal vide, det er, at sådan en eventhandler, eventlisten og ting, den
sender altid i den callback-funktion, der er det første argument, det er eventet. Så er vi rigtig dårlige, så vi bliver bare i. Altså klikket, eller... Nå, nu skulle jeg lige så skrive klik. Så kan jeg ikke finde, hvad var det her, hvad var det nu, hvad var vi i gang med. Men event, der kan jeg godt huske det. Jeps. Så vi skal have... Det er det der med at kalde som gode, skrive på rigtigt, så du forstår det. Ja. Så vi skal have prevented default, fordi vi er ikke interesseret i, når vi trykker på knappen, at der så kommer et, fordi normalt, når man submitter en form, så kommer der et page refresh og alt det der, ikke? Don't do it. Og så skal vi have kaldt vores, så skal vi have kaldt vores funktion her, request pets. Ikke? Og sådan. Nej. Eller det er, men det er en anden sag. Gjorde han andet end det? Var det bare med en tom parentes? Det er nogen lige. Request pets med en tom parentes. Og så kører vi set pets med tom array. Og så snakkede han lidt om async await, det har vi adresseret. Og... Jo ja. Der er sådan et link, du kan bare kan kopiere, for du skal ikke bytte det ting, jeg har klart. Skal vi andre så? Det blev simplificeret til det der. Ja, til bare Chrome 2. The notes have been simplified. Ja. Last two Chrome versions. Den kan vi godt lige overskue og skrive selv, ikke? browser list. Last two Chrome versions. Og det var i package JSON, ikke? Du har den. Den her er skjult. Nej, du har ikke skjult den der nu. Du har skjult den. Nej. Jeps. Men hvad siger du, Christian? Jeg siger den liste over browser, hvordan får jeg det? Jamen den er åbenbart blevet simplificeret, så nu har vi kun brug for last two Chrome et eller andet. Nå. Du kunne klippe sådan noget, den kommer til kopier på videoen. Men det prøvede jeg, men det... The notes have been simplified to browser list last two Chrome versions. Så vi laver som det sidste en... browser list. Og jeg kan godt lige skrive det ud, fordi det er et array. Det er et array, så vi indeholder en string, hvor der står last two Chrome versions. Skulle Chrome være med stort? Det skulle det. Hvad med de andre? Yep. De er nu inde under den. Jeg er lige så mystificeret som dig. Nå, okay, det, så kan jeg tænke. Det er bare dumt med. Meningen er, at man skal kun gå på. Nej, det er så... Jeg har lyst til at sige lidt, at... ja, det kan man sige godt. Så klarer Parcel nok det resten for os. Okay. Jeg har fuld tiltro til, at Parcel klarer resten for os. Den siger sikkert, ja, det er bare et gæt, den siger, Parcel siger sikkert, nå, hvis du kun har de sidste to versioner af Chrome, så vil du sikkert også kunne have de sidste to versioner af Firefox, eller af. Jeg er ikke sikker, det er bare et gæt. Godt. Og det vil sige, hvad gør det? Hvad er det, det gør? Når vi, hvad gør det? Når vi gør sådan her? Ja, ja. Så. Og hvorfor er det, vi er nødt til at gøre det her? Nu? Fordi om 10 sekunder kommer der en ny version af Chrome. Og
så vil det være den sidste nye. Altså, så, ja, ja. Altså, men og hvad er det, vi lige har brugt, som er lidt avanceret? Async await? Ja. Og det forstår alle Chrome-versioner, ikke? Der skal vi ikke ret langt tilbage i browser-versioner, før Chrome siger, async await for noget. Og hvis vi skal have det til at virke på alle browser, så skal vi have Parcel og dermed Babel til at skrive sådan en klamamse her, altså halvanden, to sider kode med alt muligt, der skal gøre det ud for, at browseren skal kunne forstå, at hey, det er bare en asynkron funktion. Og der er det så, du håber på, at den, når den gør det med Chrome, så gør den det også med alle andre. Ja, det er jo så det, jeg... Fordi det er jo så ikke bare en af dem her. Ja. Ja, det er det. Og ja. Og så er det jo, som man siger, at for eksempel i Internet Explorer, de forstår jo ikke async await, vel? Så de vil jo skulle have skrevet noget andet, hvis ikke vi havde gjort det her, ikke? Så så nu siger vi, vi er kun i de nyeste browsere. Resten må I selv fikse. Ja, det må I selv lave rodet med. Jeg er fuld af undren og fascination. Det var ikke kun en dag, det var også i sidste uge, over at den kan finde ud af at skrive det. Altså at den laver det op, altså at den, men vi ikke skal gøre noget. Fordi det kunne, ja. Det kunne lige så godt være, at vi skulle gøre noget, ikke? Jo jo. Altså. Og hvis vi havde brugt Webpack, så skulle vi også have gjort noget. Nå. Nej, nu bruger vi Parcel. Det er Parcel, der er vores bundler. Og det her er en besked til Parcel om. Og det er sådan en børnebundler, så selv som du også kan finde ud af. For Parcel er bare freaking magisk. Der hælder du bare kode. Du hælder bare kode ned i den podcast. Og så kommer der bare noget ud i den anden ende, der virker. Altså. Og det har vi valgt at bruge, og det har de valgt at bruge, fordi at så behøver vi ikke at sidde og bruge to dage på at få en bundler til at virke. Okay. Så kan vi vende tilbage til, hvad for eksempel Webpack, det er jo en anden stor bundler. Så kigger vi på det helt separat en anden dag. Som kan noget mere, men... Ja, ja. Men også altså, i forhold til det her freaking kompliceret, ikke? Var vi med på den? Ja. Så nu siger vi bare til Parcel, sørg lige for, at det kun er de nyeste browser, der... Lad være med at skrive alle de der polyfills, som de hedder, ikke? Til alle de andre browser. For det er lige meget med Internet Explorer 11. Vi vil ikke have, at der er nogen med Internet Explorer 11, der ser det her. Som i nogensinde. Der går nok siden med mange kunder, ikke? Men ældre damer. Har. Ja. Det var den var der, da... Ja, jeg har trykket på internettet. Ja, det skal du ikke, du skal... Nej, ja. Og så er det sådan noget med, når de vil købe noget, og det så ikke virker. Så vil de give en... Vi vil ikke have nummeret på vores mit Mastercard og kode, hvis du tænker, nej, jeg vil ikke. Ja. Nå. Hvad blev klokken, og hvor lang tid var den der? Vil det sige, at nu er vi færdige med det? Er vi færdige med det her? Vi fik skrevet det hele. Vi har lavet et asynkron AV-request, og vi har... Jeps. Og nu kommer han med noget måde, at vi sikkert slet ikke behøver at bruge det der API alligevel. Men lad os høre, hvad han siger. Jeg får en fejl, men... Jeg tror ikke, vi har kørt det endnu. Nej, men det er for en fejl. Jeg får en streg over function, op i den der asynkron. Function? Ja, asynkron function. Okay. Ja, jeg har en streg over function. Og så siger den... Promise void parsing error unexpected token function. Estlint. Ja. Unexpected token til den der. Ja, den har bare rød fra. Har vi sørget for at lukke den der af med en
Det skulle de jo selv gøre med prettier. Godt, jeg stopper den her, og så tager vi lige en runde mere. Du mener video mere end pause?